det sjoveste dyr i verden, svarede han har. Han, den er pænt sjov. Hvad er det smidigste dyr i verden, svarede en vandmand. En vand, man kan komme igennem alt. En vand, man kan komme igennem alt. Især hvis man hjælper den. Hvad er det slappeste dyr i verden, svarede en stær. Stæren, den er meget slap. Stæren, den er meget slap. For der er ikke noget ko i stær.